I denne video vil jeg vise, hvordan du downloader en rute fra appen Ride with GPS, og efterfølgende uploader ruten til appen Wikiloc på en iPhone. Det er en forudsætning, at du har oprettet en brugerprofil på din iPhone til både appen Ride with GPS og Wikiloc. Gerne en gratis brugerprofil. Fra Villa Evangelis hjemmeside under Villa Evangelis anbefalinger åbner på siden med vandre-, løbe- og cykelruter. Scroll ned til side 2, hvor du finder en vejledning til mobil og links til kollektioner med henholdsvis vandring, løb og forskellige cykelmuligheder. Tryk på den ønskede kollektion. I dette tilfælde har jeg valgt vandre- og løberuter. Den trykker jeg på. Tryk på åbn. Kollektionen vil nu åbne sig i Ride with GPS-appen, som vist her. Vælg en rute fra kollektionen. Scroll mod bunden for at orientere dig om, hvilke ruter der er tilgængelige. Tryk på den ønskede rute. Ruten åbnes, som vist her. Tryk på de 3 prikker i øverste højre hjørne. En menu åbnes. Tryk på Export GPX. Så er det muligt, at du her skal scrolle på den linje her over til mere. Tryk på mere. Så kommer der en menu. Scroll ned i menuen, indtil du finder din Wikiloc. Den ligger nederst her hos mig. Tryk på Wikiloc. Wikiloc åbnes. Tryk på importer. Tryk på gem rute. Ruten, den er nu på din Wikiloc-profil. Tryk på ruten. Tryk på følg rute, og så er du allerede klar til at vandre. God fornøjelse.